Tarzan! Hvad til hunden? Nej, det er for tæt på kameraet. Nu. Jessie! Kom så her! Destruktiv hund. Ja, har hun taget dit gamseben? Har hun det? Så kan du tage det, Tarzan. Så tag det dog. Jeg tror, der bliver lidt larm på den her optagelse, eller en mærkelig grund har det på fornemmelsen.